Hej, og velkommen til Unisports Web-TV, hvor det igen er blevet tid til et afsnit af Unisport-profilen. Det er jo det her koncept, hvor vi får en professionel fodboldspiller ind til en lille hyggelig snak om støvler, udstyr, karriere og en masse andet. Og så smider vi dem også i ilden, hvor vi skal se, hvor hurtigt de egentlig kan sparke, hvor de kan ryge på vores berygtede sparkehastighedsliste. Dagens gæst, det er en hurtig, teknisk dygtig spiller på banen og en super hyggelig fyr udenfor. Månedens profil, det er Jens Stryger Larsen fra Brøndby. Byd velkommen til ham. Jens, velkommen til Unisport først og fremmest. Det er fedt, du gider at kigge forbi. Lad mig kaste mig direkte ud i det og starte med at spørge dig om noget af det, vi altid starter med at spørge vores gæster om, nemlig dine fodboldstøvler. Og du spiller jo lige nu i et par F50 Adizero fra Adidas. Hvorfor valgte du lige at falde på dem? Det faldet på grund af, at i Brøndby, der skal vi spille i Adidas-støvler, ja. Så har jeg valgt den her på grund af, at det er en meget let model. Den letteste, der er på markedet, tror jeg faktisk. Ja. Og så synes jeg bare, at det passer mest til mig, og så har jeg valgt den i syntetisk. Jeg ved ikke hvorfor, men altså, jeg har også spillet i læder før, men jeg synes, den syntetiske, den er rigtig god. Ja, og nu bliver støvlen jo også lavet i læder, men er det på grund af boldføling, eller hvad er det, der har gjort, at du har ligesom foretrukket den? Ja, det er det nok. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men jeg synes bare, i den syntetiske, der føler mig bedre tilpas end i leder. Ja. Ja, og så er det er jo i bund og grund det vigtigste at tage ved sine fodboldstøvler. Nu har den her jo også den her MyCoach-funktionalitet, og du har jo så ikke prøvet med chippen endnu, men er det noget, du kunne have lyst til at prøve at kigge på? Hvor hurtigt du løber? Ja, det vil jeg da gerne prøve. Ja. Det kunne da være spændende at se, hvor man løber og hvor hurtigt man løber i en kamp. Altså. Ja, helt sikkert. Det er jo altid noget data, man kan trække ud og så lige vise holdkammeraterne og sige, prøv at høre, I siger, at jeg ikke laver noget, men nu kan du bare sige ja. Ja, det er rigtigt. Det er lidt anderledes. Ja. Hvis vi nu skal kigge på dine tidligere fodboldstøvler, så har du helt tilbage spillet i en Puma V106, den grønne her. Ja. Så har du spillet i, da du kom til Brøndby, spillet i en Adipure og så ind i Adizero-støvlerne. Hvad for en af den bedste støvler, som du husker, du har spillet i? Ikke lige detaljeret, hvad der er den bedste, men jeg synes, den jeg har gang i her, den er helt fantastisk. Ja. Jeg synes, den her den er lidt bedre end den tidlige model, fordi den er lidt bredere ude i spidsen. Ja. Det passer bedre til min fod. Så det er i hvert fald en af favoritterne. Ja. Er det letheden eller fedtet i støvlen, der gør den så fantastisk? Især i forhold til de tidligere støvler, du har spillet i? Det er en blanding, og jeg synes også, allerede efter den første gang, man spiller et par nye støvler, der kan man godt få ondt og vabler og sådan, men det synes jeg ikke, jeg har fået i den her overhovedet. Så du er en af de heldige. Ja, jeg er en af de heldige, så jeg synes bare, at den passer rigtig godt til min fod. Og heldigvis har den ikke givet nogen vabler. Nej, det er meget godt. Nu er det jo også en relativt farverig støvle, kan man sige. Hvor meget betyder en støvles udseende for dig, når du ligesom skal vælge? Ja, nogle på holdet vil nok mene, at det betyder meget for mig, men ja, jeg kan godt lide, at der er lidt farve på, at de ikke bare er sorte og kedelige, men man må sige, at Adidas er også kommet ud med nogle specielle farver her på den nye Adizero, så men, ja. Jeg kan godt lide den farve, den har nu. Ja, men helt sikkert. Og det, altså, og blå, det er jo også en god Brøndby-farve. Og, ja. Og man skal jo heller ikke være bange for, i hvert fald mine øjne, at ligesom gå ud og sige, det her det er mit vigtigste redskab. Det skal jo også se ordentligt ud. Så fedt at høre. Jeg skal tale om noget andet end lige støvler. Hvad spiller du så med, når du spiller kamp? Er du en materialspiller, eller hvor meget går du op i? Ja, lidt er jeg nok. Det er de fleste fodboldspillere, tror jeg. Ja. Bruger du baselayer for eksempel? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Det er mest bare kamptrøjen, jeg smider på det. Ja, det gør der ikke noget? Nej. Hvad med sådan noget som sokker under spillesokkerne? Jeg er begyndt at spille i de sokker, der hedder Metasocks. Ja, fedt. Med dem med silikonen henover der. Ja, lige præcis. Hvad synes du om dem?
Jamen, jeg synes godt, man kan mærke det med, at man kan sparke lidt hårdere. Sådan, og ja. Så fik jeg også et slag over foden den ene gang, og så beskytter de også lidt der. For, ja. Hvordan gør du det, når du skal spille? Tager du dem ud over sokken, eller klipper du bunden af sokken, eller hvad? Jeg klipper bunden af sokken, og så kommer jeg sokken ud over. Der er jo alle de regler inden for ja, dommerne, hvad man må spille med og ikke spille med. Så. Ja. Smider du så tape omkring for at holde det sammen? Nej, det gør jeg ikke. Det plejer at kunne holde sig selv. Det plejer at kunne holde sig selv, altid også. Hvad med sådan noget som benskinner? Er det noget, du har nogle specielle der? Ja, de er faktisk lidt specielle. De er fra Australien af, dem jeg har. Fra Australien? Ja, det var nogle af den tidligere Brøndby-spiller, David Williams, havde med dernede fra, og så fik jeg lige et par. Okay. Og så har du simpelthen bare holdt fast i dem siden? Ja, de har kunne holde lige siden. Når nu vi siger, at nu handler det jo om at spille fodboldkamp som fodboldspiller. Hvordan lader du op til sådan en vigtig kamp? Jamen, det gør jeg egentlig bare mest for at være derhjemme, men også jeg kan sagtens hænge ud med min familie eller venner op til en kamp. Det er også en måde at stresse lidt af på. Og ja. De tænker lidt på lidt andet end fodbold, så det ikke er fodbold hele tiden. Men, så nogle gange tager jeg hjem til min familie og lige er der lidt inden en kamp, og så på den måde også lader op. Ja, helt sikkert. Har du noget specielt, du skal spise inden kamp, eller er det bare... Altså selvfølgelig skal det være noget sundt, noget pasta og kylling, men ikke så detaljeret. Men, så det er ikke sådan, at du har din faste rutine med, at du skal have et eller andet, eller skal have en anden... Du ved, høre noget specielt musik, eller lige røre bolden, inden du skal ud og spille? Jo, jeg tror, som alle fodboldspillere, de har deres egen ritualer, og jeg har da også mine. Ja. Jeg har da nogle stykker i hvert fald, men der er jo noget med, at man ikke må rykke dem for meget. Det er rigtigt. Ritualer, det er ikke holder. Hemmeligheder. Ja, man skal ikke tænke sig selv. Det er også i orden. Det skal vi ikke ud i hvert fald. Men hvad så, når vi nu siger, nu har du spillet fodboldkampen, nu skal du hjem og slappe af? Hvordan slapper man egentlig af som fodboldspiller? Det er jo ikke sådan, at man skal hjem som andre og lave lektier osv. Nej, men efter en kamp, der kører adrenalin stadig lidt i kroppen, og jeg kan godt have svært ved at sove efter en fodboldkamp, hvor det kribler lidt i benene stadig. Og ellers så bruger man bare tiden derhjemme foran TV'et, indtil man føler, man kan slappe af og gå ind og sove. Ja. Jens, hvis vi nu skal se lidt på din karriere, så kom du meget tidligt frem som fodboldspiller. Folk begyndte meget tidligt at tale om, hvor god du egentlig var. Hvordan har du set på din karriere indtil nu? Har det været naturligt for dig, at du skulle være fodboldspiller, eller har du måttet kæmpe for det for at komme frem? Det kan man sige, det er nok mest kæmpet for. Jeg kommer ikke fra en fodboldfamilie overhovedet, hvor min far var fodboldspiller eller et eller andet. Det har mest været mit eget valg, at jeg ville spille fodbold, og det var ligesom den vej, jeg ville gå. Ja. Og ja. Er det noget, du sådan har følt, du altid har været god til fodbold, eller har du virkelig måtte kæmpe dig op gennem rækkerne? Jeg har altid følt, at selv jeg kunne lidt, og ja. Det var bare lige sådan, jeg var helt lille og begyndte at lære sporten at kende, og det var da fedt at spille det resten af mit liv. Ja. Der er ikke resten af mit liv, men leve den vej, ikke? Ja, helt sikkert. Ja. Så det er bare både et valg, du tog, men det er også faldet naturligt til dig, så vidt jeg kan høre på dig. Ja. Ja, helt sikkert. Hvis nu vi skal se også lidt på hvem du sådan holder med ud over Brøndby, som jeg selvfølgelig går ud fra, at du har nogle gode følelser for, har du så et yndlingsfodboldhold? Den følger ekstra meget. Jamen, det er jo Barcelona, jeg følger med der. Og det er også noget, der har hængt ved, siden jeg var helt lille. Ja. Jeg har også været på ferie nede i Barcelona med mine forældre og nogle venner. Og sådan. Og så den vej er der også kommet, at jeg er blevet fan der. Ja. Er det den her fantastiske, flotte spillestil, du godt kan lide? Ja, også det, men ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad der fangede mig allerede dengang. Det var nogle af stjernerne, Rivaldo og Kluivert og sådan, så... Og så er det er jo ikke en dårlig tid at være Barcelona-fan i lige nu, kan man sige. Nej, det er det godt nok. Det går meget godt for dem, ikke? Så, Hvis nu du ikke var blevet professionel fodboldspiller, Jens, hvad tror du så, du var blevet? Var du blevet statsminister, eller økonom, eller pædagog? Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Det har jeg aldrig sådan tænkt over, hvad ellers ville være, hvis jeg ikke skulle spille fodbold. Nej.
Jeg kan sige, jeg har bare taget chancen og sat sig på fodbolden, lige siden jeg var helt lille. Og ja. Det er jo så også gået meget godt, kan man sige. Ja. En klog beslutning, men altså, det er ikke sådan, du har tænkt, at og når du bliver 30, så skal du ud og lave det eller det. Det tager du, som det kommer, eller hvad? Ja, det er faktisk ikke skænket en tanke, hvad jeg skulle efter. Nej. Nå, Jens, nu skal vi til sandhedens øjeblik. Du er ikke kun kommet for at snakke, selvom det er super hyggeligt. Vi skal også have dig i et par fodboldstøvler også herud og se, hvor hårdt du egentlig kan sparke på mål. Hvor tror du på den her liste, at du sådan nogenlunde kommer til at placere dig? Jeg håber i hvert fald ikke, at jeg placerer mig helt nederst på en 20. Det er der ingen, der gør. Jeg har faktisk ingen idé om, hvor hårdt jeg sparker i forhold til nogle af de andre der, så det må komme an på en prøve. Ja, lad os gøre det. Skal vi ned og se på? Lad os gøre det. Altid. Jeg tror, hvad siger du til det? Åh, det var sgu meget godt. Skal lige have to spark med. Så er det 117. Så er det lige 117. Nå Jens, så er vi tilbage. Hvordan synes du, det gik? Det gik overraskende godt. Jeg har ikke regnet med, at det blev så godt. Nej, og vi kan jo lige så godt afsløre med det samme, at du har bevæget dig et rigtig, rigtig godt stykke op af listen. For faktisk så sparer du 117 km i timen, så du indtager jo naturligvis førstepladsen på listen. Tillykke med det. Jo tak. Det er rigtig, rigtig godt. Og vi skal lige have rykket ned en gang her. Der er nogle mennesker i toppen, der bliver lidt ked af det. Sådan der, Jens Stryger Larsen, 117 km i timen på en førsteplads i et par additive. Hvad er din reaktion på det? Jo, jeg snakker ikke mig selv så meget op inden. Det var nok meget godt. Ja. Men jeg er lidt overrasket over, at det blev så meget i forhold til de andre. Ja. Men Jens, det var umiddelbart alt for mig. Du skal have tusind tak, fordi du kom forbi. Det var en sand fornøjelse. Det var rigtig hyggeligt. Så må du have held og lykke. Ja, tak. Vi glæder os til at se, hvad du kan bringe det til. Ja. I dag der har vi fået lidt mere at vide om Jens Stryger Larsen, hvem han er som spiller. Og så har vi også set ham brage sig ind på en imponerende førsteplads på vores sparkehastighedsliste, hvor han altså lige nu fører med en betragtelig margen ned til de næste. Det var alt, hvad vi havde på programmet til jer for i dag, men som altid håber jeg, at du har nyt at se med. Og hvis du har nogle kommentarer eller spørgsmål, så er det bare lige hernede i boksen under billedet, at det foregår. Ellers så må du have det godt, til vi ses igen her i Unisport Web TV. Hej så længe.